over Amerika. Alt det, der har den farve her, det er bare lavet. Så det røde og det sorte der, det har jeg fået lavet. Og forsagen, det er jo lavet. Bagsagen, der, det er jo lavet oppe i Viborg. Det kan mærke, det her det er sådan noget hør og sådan noget. Det andet, det er skumgummi. Okay. Men jeg synes, det der, det er bagsagen, det er lavet. Det er jo fint. Ja, jeg synes, det er sådan. Den polster, det er oppe. Ja, det er ham der, Viborg, i Morten Højby.